Jeg hedder Terry Sanchez, og jeg er træner for Højrik Sport. Vi kører en Interreg cross-border projekt for Parkinsons sammen med Indian Clubs og Højrik Sport Prelavandel. Så i dag er det uge 5 i vores fælles træning. Vi er nogle danskere og nogle tyskere, der er kommet hertil i Humlehøjhallen for at træne. Nu efter 5 uger, så man kan se, at nogle af de meget besværlige bevægelser, der var i starten af programmet, bliver en lille smule nemmere, så vi har lavet en lille smule progression i nogle øvelser. Jeg synes, det er godt også på den måde, at der bliver tilføjet lidt udfordring til øvelserne, sådan fra gang til gang, når vi er hos Terry om onsdagen. Nu har vi jo lidt udfordring med muskelstivhed, når vi har Parkinson. Jeg går til fysisk træning mandagen og løber en tur en gang imellem, og flere måder at træne på, synes jeg jo, kan være godt. Op. Skift hånd. Drej. Kig tilbage. Ned til gulvet. Håndflade op. Kom tilbage til center. Og skift. Ja, langt ned. Op. Op. Det er dejligt også at høre, at de fleste folk, der er på hold her, spørger, er der mulighed for at fortsætte efter sjældent træning? Fordi sjældent træning bliver vores projekt, der slutter, hvor de bliver testet igen. Og så de spørger, kan vi træne videre med Indian Clubs, når projektet er færdigt? Så vi er i gang med at overveje at oprette et specielt hold for dem, så de kan blive ved med at træne og lære nye rutiner osv. Jeg har kunne mærke, at mine nakkemuskler de kører lidt bedre, efter at jeg har trænet. Det kunne jo være, at det på et eller andet tidspunkt kom noget fortsættelse. Burde det måske. Nu er det jo 10 gode øvelser, det er helt klart. Men det kunne være måske nogle andre øvelser. Og så nu kig. Den her vej. Og så. Og så spænd. Yes! Og så slap af. Relax. Kig. Ja. Yeah. Og så. Spænd. Slup. Yes. Så udover det testning, at fysioterapeut kommer til at køre med patienter, de skal også udfylde en spørgeskema, og det bliver ret spændende at se, hvad påvirkning og positive ting, de har oplevet i den der forløb på 6 uger.